De globale aktier fortsatte opturen i starten af juli måned, men satte det meste over styr igen sidst på måneden. Resultatet blev derfor, at aktiemarkedet sluttede måneden stort set uforandret. Tilbagefaldet påkaldte sig dog større opmærksomhed end ellers, da det var de store teknologiaktier, der i særdeleshed tabte terræn. Efter massive kursstigninger virkede det, som om investorerne kom i tvivl om, hvorvidt den type af aktier trods alt var blevet for dyre. I juli måned klarede vores aktieinvesteringer sig ikke helt så godt som de globale aktier. Til gengæld fik vi stor glæde af obligationsinvesteringer, der leverede fine afkast. Årsagen er, at renterne faldt ganske pænt i løbet af måneden. Måler man på den 10-årige amerikanske statsrente, så faldt den med 0,4 procentpoint til 4 procent. Bevægelsen i Danmark og Europa var nogenlunde den samme. På trods af, at juli måned gav os lidt modvind, har investorerne i Spardanmark Invest fået flotte afkast på mellem 5 og 13 procent i år. Selvom juli sluttede lidt sløjt, og udviklingen her i starten af august har været skidt, så er vi ikke rigtig bekymret. Den uro, der har ramt aktiemarkederne, ser vi først og fremmest som en korrektion, lidt af den, vi så tilbage i april måned. Korrektioner på aktiemarkedet ser vi typisk 1-2 gange om året, hvor aktierne falder afsted mellem 5 og 15 procent, før opturen fortsætter. Vi tror ikke, det er anderledes den her gang, men vi følger naturligvis udviklingen nøje. Vi anerkender, at den økonomiske vækst er aftagende. Det var vel egentlig også en del af centralbankens plan, da de hævede renterne for at kvæle inflationen. Overraskelsen for os har været, at svækkelsen ikke kommer før nu. Nu er der stort set styr på inflationen, hvorfor vi kan forvente rentesænkninger fra centralbankerne i resten af 2024. Det sker netop for at undgå, at de også kvæler økonomien. Vi tror, de lykkes med den svære balancegang og dermed leverer en såkaldt blød landing. I Spardanmark Invest har vi nedbragt risikoen i aktieporteføljen den seneste måned. Som investor er det vigtigt at holde fast i sin strategi, også når der er turbulens på finansmarkedet. Altså tænke langsigtet i en kortsigtet verden. Hvis du vil vide mere, så gå ind på vores hjemmeside spardanmarkinvest.dk eller kontakt Sparkassen. Vi hjælper dig rigtig gerne med at finde ud af, hvilken af de fire afdelinger, der passer bedst til dine behov og ønsker. Og husk, at historisk afkast ikke er en garanti for fremtidig afkast. Fortsat god sommer.